Eller hvad siger man? Det er min allerførste video her på YouTube, og jeg er faktisk lidt i tvivl, om det overhovedet bliver delt. Men det håber vi selvfølgelig. Lige nu, mens jeg står og filmer alle de her ting, og har filmet en masse her til morgen, så ved jeg faktisk ikke engang helt, hvordan jeg hverken skal klippe det, eller lægge det op eller noget, men det finder vi ud af. Der skal ikke ske det helt store. Mads skal på arbejde, og Fjord og jeg er jo på barsel. Lige nu, der sover han sin første lur. Jeg skal lige have vasket lidt tøj og ryddet lidt op. Jeg håber, I har lyst til at følge med. Vil du have noget at spise? Okay, planen med de her videoer er egentlig bare, at det primært bliver vlogs. Jeg elsker selv at se vlogs, og jeg synes, det er helt fantastisk. Det er altså virkelig blevet varmere i dag, end jeg havde regnet med. Altså, det er lækkert nok, men jeg har fået lidt for meget tøj på, kan jeg godt mærke. Lige nu sidder jeg bare lige og nyder haven. Det har lige regnet, så det er bare helt frisk luft. Får lige lidt ro i hovedet, ikke? Det kan godt være benhårdt at være sammen med børn hver eneste dag. Så jeg nyder de der små øjeblikke for mig selv. Når Fjord han er puttet, så går de fleste af mine timer faktisk med at ordne lidt huslige ting herhjemme. Du ved, lægger vasketøj sammen, eller rydder op, eller alle sådan nogle ting, som skal gøres. Ej, jeg har lige vasket det sødeste tøj. Prøv lige at se den her. Der er sådan en lille smiley på. Jeg synes, den er så sød, den t-shirt. Så det går aftenen selvfølgelig også med. Jeg tror så ikke, jeg skal så meget i dag. Jeg tror mere også, jeg bare skal få slappet lidt af. Ej, se lige. Jeg dør over så meget fint tøj, man kan købe. Og jeg synes faktisk, det er svært at finde noget så cute til drenge. Men der er sådan lige et par små fund indimellem, der gør det godt. God morgen og velkommen til endnu en dag. Jeg fik ikke filmet så meget, som jeg havde håbet på i går. Men så er det jo heldigt, at vi ikke kun filmer en dag, men flere dage. Jeg tror, vejret det bliver godt i dag. Det er sådan helt sommerlunt udenfor. Jeg håber på, at vi skal lidt ud. Og ellers må vi bare se, hvad dagen den bringer. Skal du have morgenmad? Lyder det lidt lækkert? Så er der serveret lidt havregrød til Fjord og en bolle med ost og sennep til mig. Du var tørstig. Lækkert. Vil du have mere? Haps. Værsgo. Frudsigt. Fjord, hvor er du henne? Fjord? Tabte du sutten? Hallo, unge mand. Er du lige kravlet udenfor? Hallo. Du har mast dig ned i hullet der. Var det bare hyggeligt? Så går vi ind igen, ikke? Jeg har lige forladt Mads og Fjord for en stund, fordi hver 14. dag, der hjælper jeg min farfar med at gøre rent i hans hus. Og det er i dag, det skal ske. Hvem er det derhjemme? Hej, min skat. Hvad spiser du? Er den lækker? Hej. Har du hygget med far? Ja. Hvem er det? Du skal ikke spise ham. Du må ikke spise ham. Som I nok kan se, så har vi jo ikke super mange farver herhjemme. Vi kan godt lide naturfarver, og så er vi rigtig glade for brun. Hvilket man nok godt kan se. Vi slapper bare bedst af i de farver. Jeg ved godt, at folk er sådan, farver det er godt, og det hele skal ikke være beige. Men jo, herhjemme er det hele beige, og det er dejligt. Kigger du lige lidt med, Fjord? Du er blevet så dygtig. Mama.
Mamma! En hel del af jer har jo været inde og købe ting inde på min Vinted, og de skal selvfølgelig også pakkes. I går aftes solgte jeg 2 ting, som jeg nu skal have pakket. Og hvis der er nogen af jer, der ser med, som har købt den på min Vinted, så tusind tak. Jeg har solgt den her kælerskål. Vi har en masse andre skål. Vi havde kun en af den her, så den skal altså videre. Og så har jeg solgt den her drikkedunk, men det fungerer bare ikke for fjor. Så vi har prøvet en masse forskellige, og alle dem, der så ikke fungerede, de er blevet sat til salg. Så den har vi også solgt. Sådan noget som sådan en skål, synes jeg godt kan være lidt svært at pakke ind, for jeg er super bange for, at den går i stykker i fragten. Men vi gør det så godt som muligt, og heldigvis deler Mads jo både reklamer og aviser ud, så vi har masser af aviser herhjemme. Jeg har købt sådan nogle forsendelsesposer her, men som den der skål, den kan man sådan ikke bare lægge ned i, og så håbe på, at det bliver godt. Så nogle gange er det alternative pakninger med en masse avispapir. Så fylder jeg den ned i sådan en her til sidst, for så er vi også sikre på, at tingene ikke bliver våde. Jeg ved godt, at der lige nu kører den her kæmpe store debat inde på TikTok, hvorvidt at man kan tillade sig at pakke Vinted-pakker ind i papkasser og sådan nogle ting. Men der er bare nogle ting, du ikke kan sende i forsendelsesposer. Og dem med bobleplast i, de er altså sådan lidt pricey. Så herhjemme køber vi forsendelsesposer til alt det, vi kan. Og til de ting, som kan gå i stykker, der pakker vi dem altså lige lidt ekstra godt ind. Og så tænker jeg, at det går. Den her skal selvfølgelig også pakkes i en forsendelsespose, men den får altså også lige en lille smule avispapir, så vi er sikre på, at den ikke får skade. Nogle af de her ting, jeg sælger, de er jo helt nye, så jeg vil være så ærgerlig, hvis de kommer frem til køberen, og så er de i stykker, når de ikke har været der herhjemme. Så det får lige en hel masse papir, det her. Jeg kan godt lide at være på den sikre side. Og lige den sidste. Og så er næste pakke også klar. Så er de klar til at blive sendt. Okay, en af de bedste investeringer, jeg gjorde for et par år siden, det er den her hat. Men det er virkelig luksus til de her varme dage. Okay, lige en lille anbefaling herfra. Hvis du ikke har læst de her bøger, så skal du virkelig gøre det. De er så gode. Jeg elsker at læse dem. Jeg har ikke kun læst dem én gang, jeg har læst dem mange gange, og jeg har dem faktisk ret ofte med, når vi skal på ferie. Så er dagen ved at være slut, og vi har haft en rigtig dejlig dag. Vi har lavet alt og ingenting, og det kan virkelig også noget. Vi ses i morgen. God morgen. Jeg behøver snart ikke at sige velkommen til endnu en dag, fordi det kan jeg jo ligesom regne ud. I dag skal vi sådan set ret mange ting. Her til formiddag skal vi med min mor på arbejde for at se, hvad hun laver deroppe. Det er sådan et åbent arrangement. Og der giver jeg lidt at spise og sådan noget, så der skal vi op. Og til eftermiddag skal vi hjem og besøge Mads' forældre, Fjords farmor og farfar. Det bliver sådan lidt en længere dag, så jeg er lige ved at smøre en lille madpakke til Fjord. Jeg tænker egentlig bare at pakke en hel masse af de der små smoothies og noget brød med lågsteg. Så er vi i hvert fald sikre på, at vi har noget med til ham, hvis det er, at han ikke kan lide det, der er deroppe. Men jeg kan bare godt lide at være på den sikre side. Lige nu sover han lur, så det er lækkert nok. Han skal helst lige sove en times tid, før at han behøver at stå op igen. Så er der pakket et par snacks. Vi mangler bare lige drikkedukken, og så er vi klar. Så er vi klar til, at vi skal op på mammas arbejde. Fjord har et par sorte shorts og en lille polo og en trøje. Er du klar? Så er dagen ved at være slut. Det har været lige så varmt, som det var i går. Men heldigvis bor Mads' forældre lidt længere ude, så der er dejligt koldt derude, hvor de bor. I morgen skal vi til årets allerførste ringridning. Jeg elsker ringridning. Og før jeg fik Fjord, var jeg også afsted hvert år. Men både da jeg er gravid og efter jeg har fået Fjord, så er det bare ikke lige det, jeg prioriterer. Jeg vil lige vise en af mine yndlingstrøjer. Den er fra Objekt, og jeg har den både i sort med hvide striber og i brun med sorte striber. Jeg er så glad for den, og den holder så virkelig godt. Den hverken fnusler eller ned på maven. En lille anbefaling herfra. Fjord er blevet puttet, og det er virkelig noget af det, der tager lang tid nu, når det er så varmt. Vi giver ham vand nok, og vi giver ham nok at spise og holder ham i skyggen og alt det her, men det er bare ikke sjovt alligevel at have børn i den varme her, vel? En anden bluse, jeg er sindssygt glad for, det er den her grå t-shirt. Det er sådan ligesom sådan en varmere t-shirt, den er rigtig god om vinteren, eller hvis det er dårligt vejr. Og jeg har købt den kæmpe stor. Det er sikkert meningen med den, at det er sådan en lille en, som du lige sådan kan mase ned i. Men jeg har købt den kæmpe stor, for jeg kan godt lide ting, der er lidt oversize.
Jeg glæder mig sindssygt meget til i morgen, fordi det er ikke kun Mads og Fjord og jeg, der skal til ringridning, men en stor del af Mads' familie skal også med, og Fjords kusine, hun skal ride, så vi glæder os rigtig meget til at se hende. Jeg er så træt. Så skal jeg være helt ærlig, så tror jeg faktisk bare, at jeg lægger det her sammen, og så må jeg lægge det på plads i morgen. Det har bare været en mega dejlig dag. Sådan en dag, hvor man har fået set en masse familie, man har fået hygget sig, vejret har været godt, spist noget lækker mad. Absolut en af mine yndlingsmåder at få en god dag på. Se lige de her. De er sådan nogle små stribede, grå eller mørkeblå og hvide. Det er sådan lidt høragtige, de er så lækre. Jeg tror, vi slutter vloggen her for i dag, og så ses vi i morgen. Godmorgen. Er vi klar til ringridning? Hvad? Vil du med mor og far til ringridning? Kan vi lige vise, hvad vi er på? Mor har sådan et par beige shorts på og en sort t-shirt. Og hvad har Fjordsen på? Et par ternede shorts og en t-shirt. Kan du sige, mine? Mine. I har stillet en masse spørgsmål inde på Instagram og på TikTok, så jeg tænker lidt at besvare dem her i videoen, så I kan lære lidt mere om mig. Allerførst, mit navn det er Olivia, og det er nok ikke gået nogens næse forbi. Jeg er 26 år og fylder 27 her om en lille måned. Jeg er gift med Mads, og sammen har vi vores søn Fjord, som lige nu er omkring 9 måneder. Vi bor i et lille bitte rækkehus helt nede i bunden af Danmark på kun 90 kvadratmeter, og det er virkelig, virkelig skønt ikke at have mere. En del af jer har faktisk spurgt, hvad jeg laver, når jeg ikke er på barsel, så det tænker jeg faktisk godt, vi lige kunne snakke en lille smule om. Inden jeg gik på barsel, der arbejdede jeg i en vuggestue og børnehave, og det har jeg gjort i omkring en 5-6 år, og det var jeg sådan set rimelig glad for. Min barsel den slutter her til august, og fra august og så et år frem, der skal jeg passe Fjord derhjemme. I den kommune, hvor jeg bor, der kan man få sådan en tilskud til at passe sine børn derhjemme, så det har vi valgt, at jeg skal. Efter jeg har passet Fjord det år herhjemme, så ved jeg ikke rigtig, hvad planen er, om jeg skal ud og have mig et arbejde, eller om jeg skal tage endnu et år med Fjord hjemme, eller hvordan det lige ser ud. Det må vi lige se. Det handler selvfølgelig også om, hvad Mads og Fjords behov er. En del af jer har også bare skrevet, at I elsker mine videoer, og I elsker at følge med, og det vil jeg bare sige tusind tak for. Og det er også lidt jeres skyld, at jeg går i gang med det her YouTube, fordi jeg vil så gerne vise mere af mig selv. Jeg vil godt vise mere af min hverdag, og det kan jeg kun gennem at lave sådan nogle lidt længere videoer. Jeg synes, TikTok er lidt sådan et kortere format, og Instagram er jo primært billeder. Så jeg håber lidt på, at det her det bliver taget godt imod. Så at der er en hel del, altså som i rigtig mange, der gerne vil høre mere til Mads. Mads er overhovedet ikke til sociale medier. Jeg tror kun, du kan finde billeder af ham gennem min profil, for ellers så tror jeg faktisk ikke, han har et eneste billede lagt op selv. Og det gør jo også, at han ikke er en stor del af den her profil. Det er primært mig, det hele handler om jo. Der kommer selvfølgelig små klips af Mads ind også, men hvis ikke han er interesseret i at være en del af det, så skal han bestemt heller ikke. Men nogle af de spørgsmål, jeg har stillet allermest, det er, hvor Mads og jeg vi har mødt hinanden henne, og vi gik på samme gymnasie tilbage i 2017 og fandt sammen i slut 2017 og har faktisk været sammen lige siden. Så det vil være en hel del år. Og i 2023 blev vi gift, og så fik vi Fjord her i slutningen af 2025. Så det er lidt af en rejse, vi har haft sammen. Der er også mange spørgsmål, der går på, hvad Mads arbejder med til dagligt, og Mads han har en deltidsstilling, hvor han deler reklamer og aviser ud. Og det fungerer sindssygt godt. Vi har sådan lidt aftalt herhjemme, at så længe Fjord og måske hvis han får søskende, de er små, så kører vi enten 2 deltidsstillinger, eller en af os har en fuldtidsstilling. Så der altid er nogen hjemme, og der altid er ro og overskud herhjemme. Men jeg tænker faktisk primært, at det var de spørgsmål, I havde. Hvis I har flere spørgsmål, så skriv dem. Jeg smækker dem bare ind i nogle andre videoer, så vi ligesom kan få besvaret det. Det er Fjords første sommerdag i dag. Han er født i slut september, og det betyder, at han ligesom kun har oplevet vintervejr. Men i dag er det sådan ægte sommer for første gang i hans liv, så han har det så varmt. Men det er dejligt hernede ved vandet. Det er helt køligt og luftigt.
så er den her vlog faktisk ved at være færdig. Jeg synes, det har været mega fedt at filme, og jeg synes, det har været endnu federe at redigere. Så jeg håber virkelig, I tager godt imod den. Og jeg håber selvfølgelig også, I har fået noget ud af det. Hvis ikke du gør, så hop lige ind og følg både min TikTok og min Instagram. Og selvfølgelig abonner hen på YouTube. Det vil gøre mig sindssygt glad. Og tak for opbakningen til dem, der allerede har gjort det. Tusind tak.